2700 og 6800 serier er ultra vigtigt for os. Hvis I lægger mærke til, så er der kommet nye forstander. Vi er rigtig stolte af det. Det har faktisk inspireret meget i Danmark. Tankerne ind på en klopstol eller på. Det er i hvert fald blevet nyt og anderledes end det, vi har i sortimentet i dag. Vi havde Christmas Design, vores 5 og 6 serie. Her kom vi over og leger med metalflade. Der er rent faktisk en fuld metalflade med en her. Og en metalflade med en akrylplastik udenpå på den anden. Så igen, vi leger med materialerne og farverne. Så i stedet for at variere kun på farve, varierer vi også på materialerne. Vi synes, at det her brug af metal begrænset i kombination med vores akryl ser super godt ud. Og med et nyt bordstand, lækkert. Hvad er forskellen på i 68 og 68 kommer vi i en værfunktion. Og det gør, at ved at smide et memory stick i siden, alternativt med en Samsung harddisk, så kan man optage direkte. Så har alle tre tuner i, så har man egentlig ikke behov for ret meget med hverken set-top-box, PVR, eksterne PVR-box eller noget som helst. Hvad størrelse kommer der til det? Altså, det er det bare fantasiens, den er grænse for? Ja, det er simpelthen bare via USB-port. Okay. Så og man kan sige, en 16 med 32 GB stik vil jo ikke koste noget som helst, når de her bliver produceret. Og de her, kommer i meget i de her penge. Er de her skærme stadig gode, det her nye smarte vægtbeslag, den her runde? Ja. Med? Yes, det vil alle vores hele okay. Så igen, i stedet for at...